Velkommen til Diablo Update. Det er blevet tid til et kig på dagens vigtigste historier fra det sydfynske område. Forborg Midtfyn Bibliotekerne har succes med at bruge hunde til at motivere børn med læsevanskeligheder til at finde læselysten. Det har vi mere om lidt, hvor det også handler om, at der udskrives færre parkeringsbøder i Svendborg end tidligere. Men vi starter på Sydlangeland, hvor et nyt dagtilbud til de mindste i dag er åbnet. Fra i dag kan småbørnsforældre på Sydlangeland vælge mellem flere dagtilbud til de mindste børn. Det sker med åbningen af en småbørnsgruppe for børn i 0-2 års alderen i forlængelse af børnehuset Rævehøj i Humble. Hidtil har Langeland Kommune kun tilbudt dagpleje på Sydlangeland, men hvis kommunen skal være attraktiv for børnefamilier, så skal der også være et mere fleksibelt tilbud. Det mener formanden for kommunens uddannelses-, social- og kulturudvalg, Jan Ole Jacobsen. Et lignende tilbud på Nordlangeland åbnede for 2 år siden, og endnu et er på vej, fortæller han. Nu har vi for en gang skyld fået startet op sådan lidt decentralt i enderne af øen, og vi arbejder hen imod, at vi også kan få lavet sådan et tilbud midt på øen. Der er plads til 12 børn i den nye småbørnsgruppe i Humble, og foreløbig er 5 børn tilmeldt. Bibliotekerne i Ringe og Forborg har succes med at motivere og inspirere børn til at læse ved hjælp af en såkaldt læsehund. Læsehunden er en rigtig levende hund, som støtter børn med læseproblemer ved at lytte til børnenes højtlæsning uden at dømme eller rette på børnene. Samtidig er bibliotekets læsetilbud skabt for at give børnene et frirum, hvor læsningen skal være båret af lyst og ikke pligt, fortæller bibliotekar på Forborg Midtfyn Bibliotekerne Elisabeth Bennetsen. Vi er jo ikke en skole. Vi er der ikke for at lære dem at læse. Vi er der for at simpelthen give dem lyst og gøre dem nysgerrige og begejstrede for, hvad en bog kan indeholde og kan give en. Ikke? Og tilbagemeldingen fra både børnene, deres forældre og lærere er meget positiv, lyder det fra de to biblioteker, der derfor også opfordrer interesserede hundeejere til at melde sig som læsehundeførere, så endnu flere børn kan få glæde af tilbuddet. Det her er Diablo Update med dagens sydfynske overblik. Husk, du også kan følge nyhederne dagen igennem i radioen på Radio Diablo. Nu skal vi videre med dagens øvrige sydfynske historier. På 2 år er antallet af bøder for ulovlige parkeringer på kommunale parkeringspladser i Svendborg mere end halveret, det skriver Fyns Amtsavis. Søren Park Hansen, der er chef i Center for Ejendomme og Teknisk Service, forklarer, at faldet skyldes en kombination af, at bilisterne parkerer mere lovligt, og at det politisk er blevet vedtaget, at parkeringsvagterne skal være vejledende. Kontrollørerne har ikke til opgave at opkræve maksimal parkeringsafgift. Formålet med parkeringsafgifterne er, at de er adfærdsregulerende og kan skabe cirkulation, siger Søren Park Hansen til avisen. I dag er det arkitekturens dag, og det markeres landet over, blandt andet også i Forborg Midtfyn Kommune med byvandring, besøg i bofællesskab og gratis adgang på Forborg Museum, der betegnes som en arkitektonisk perle. Allerede fra morgenstunden indtog en gruppe skoleelever Forborg Museum, hvor en matematisk og arkitektonisk skattejagt har givet eleverne indsigt i sammenhængen mellem arkitektur og matematik. Samtidig var målet med dagens aktiviteter på museet også at få børnene til at opleve arkitekturen og forholde sig til oplevelsen, frem for bare at tale om, hvad der er grimt eller pænt. Team Rynkeby kunne i weekenden præsentere resultatet af årets danske indsamlingsaktiviteter, som endte på i alt 32,4 millioner kroner. På torvet i Ringe fik Børnecancerfonden således overrakt en check på 22 millioner, mens der var 10,4 millioner kroner til Børnelungefonden. Samtidig rundede velgørenhedscykelholdet en markant milepæl i sit velgørenhedsarbejde. Siden det første Team Rynkeby-hold donerede 38.000 kroner til børnekræftafdelingen på Odense Universitetshospital for 15 år siden, ja, der har Team Rynkeby nemlig doneret mere end en kvart milliard kroner til børn med kritiske sygdomme. Her er godt 180 millioner kroner gået til danske børn, hovedsageligt børn med kræft. Det var Diablo Update med dagens sydfynske overblik. Husk, du kan deltage i debatten og give din mening til kende på vores Facebook-side Hele Sydfyns Radio.